Og vi har ikke næsten af de tre lockoutede lærere. En dag, da Erik Nielsen havde været over hos en af sine KL-kammerater, havde KL-kammeraten fortalt Erik Nielsen, at han havde været med Antorini og Sigler på Rødovre Rådhusplads, og da han kan se de tre lockoutede lærere. Erik Nielsen var straks løbet ind på BMS-kontoret og ringede til Antorini og Stiger. Om Antorini og Stiger ikke kunne tænke sig at tage med ind og sige til de tre lockoutede lærere. Altså, Rine sagde først nej, men Sigler var med på ideen. Da det blev tirsdag, pakkede Antorini madpakke, Sigler vaskede bilen, og Erik Nielsen glædede sig, for han skulle hen på Røde og Rådsted og se de tre lockoutede lærere. Da de kom derud, steg først Hitler, så Antorini, og til sidst Erik Nielsen ud af bilen. Erik Nielsen ville straks hen og se de tre lockoutede lærere. Men Antorini og Stiger havde taget nogle lovindgreb med, så de ville først hen til fagforeningen, så Antorini og Stiger og Erik Nielsen stod op med fremtiden. Var det ikke sjovt? Da de så havde fået af fagforeningen med nye aftaler og regler, ville Erik Nielsen hen til de tre lockoutede lærere, og han kunne ikke vente længere. Antorini og Stiger tog derfor Erik Nielsen i hånden og gik hen til stedet, hvor de tre lockoutede lærere var. Antorini og Stiger havde taget nogle forberedelsesmasser med, som Erik Nielsen kunne give til de tre lockoutede lærere. Da Antorini og Stiger og Erik Nielsen havde fodret de tre lockoutede lærere, et helt kvarter syntes Antorini og Stiger, at nu måtte de se at komme hjem igen. Derfor sagde Antorini og Sigler, og jeg kendte farvel til de tre lockoutede lærere. Da de først havde fundet bilen, det er først Antorini, det er efter Sigler, og til sidst jeg kendte ikke bilen. Hjemme var en snak af at læse en kigge om andet, de tre lockoutede lærere. Antorini blev lidt irriteret, men Sigler havde bare grinet. Da de var kommet hjem, og Antorini og Sigler og Agnes var kommet ud af bilen, næste gang gider jeg ikke spille. Løb Erik Nielsen straks over til sin KL-kammerat. Og Erik Nielsen fortalte, han har været på Rødovre Rådhusplads sammen med Antorini og Sigler, og der er det set de tre lockoutede lærere, så sat som han hed Erik Nielsen. God kamp og godt kommunevalg.